Velkommen. Hvor ofte tænker du over, om du forholder dig i ro og hvile? De fleste af os forholder os til daglig i kamp, flugt eller frystilstand. Vi arbejder for meget, jager lykken gennem materielle goder eller kæmper for at overleve på anden måde, måske igennem sygdom. Er du stresset, deprimeret, angst eller syg? Ja, så er det min påstand, at din intelligente krop forsøger at fortælle dig, at du har opholdt dig i kamp-flugt-tilstand alt for længe. Så hvornår lader du dit ro- og hvilesystem, det system, som skal holde din krop, dit tempel, sundt og rask? Det system, som når det får ro til det, kan hele og reparere din krop fysisk og psykisk. Hvornår giver du det system en mulighed for at kunne arbejde for din sundhed? Ja, for sundhed er ikke kun det, du spiser eller det fysiske, du gør. Sundhed er også ro og hvile for krop, sind og sjæl. I min verden er det den vigtigste sundhedsfaktor at med alle. Men ikke desto mindre den sundhedsfaktor, som mange af os ikke giver plads til i vores hverdag. Nu har du måske siddet og set på bølgerne her og lyttet til min stemme imens. Og måske har du bemærket, og så bemærker du det måske nu, at du er blevet mere rolig. Bølgerne, som er deres rolige energi, skyller ind på stranden, påvirker dig. Man kan også tale om, at bølgerne skyller ind over stranden med en bestemt frekvens. En rolig frekvens, som du ubevidst bliver påvirket af. Som uden at du skal tænke over det, påvirker din energi i krop, sind og sjæl på en rolig måde. Måske er der en rolig og healende energifrekvens et sted inde i dig eller et sted omkring dig, som kan hjælpe dig ned i en større ro. Se, jeg vil nu guide dig igennem en selvhealing, hvor du skal placere dine hænder forskellige steder på hovedet og overkrop. Du skal blot følge mine små instrukser, så kan du nemt følge med. Så tag dine håndflader og læg en håndflade over hvert af dine øjne. Sid lidt her, indtil jeg beder dig om at flytte dine hænder til en ny position. Forvent ikke noget bestemt. Vær blot med det, som er. Så tag dine hænder og hold en hånd hen på hver sin side af hovedet, lige over kæbeledet. Tag en dyb indånding og giv slip på udåndingen. Tag så den ene hånd og placer den på din pande, og den anden på dit baghoved. Træk vejret og giv slip på tanker, spændinger på udånding.
Tag så og læg en hånd på hver af dine skuldre. Måske er du nødt til at gøre det med krydsede arme, for at du kan nå, men det er også helt okay. Så lad roen løsne spændinger, og måske endda opgaver, som har ligget eller er blevet lagt på dine skuldre. Tag så begge dine hænder og læg på dit bryst. Mærk din vejrtrækning. Du skal ikke lave om på den. Du skal bare følge den. Indånding og udånding. Tag så og flyt begge dine hænder ned til din mave. Sid her og fordøj sådan i metaforisk forstand alle dagens oplevelser indtil nu. Tænk på dagen baglæns fra nu. Din dag baglæns. Tag så dine hænder og læg dem på hvert af dine lår, helt op hvor låret starter. Mærk hvilen i dine arme her. Fornem roen og hvilen summe i din krop, ud i alle dine celler. Tag så en dyb indånding og gør dig klar til at vende tilbage til her og nu i dit helt eget tempo. Klar til at gå ud og gøre det, som du elsker at gøre, for dig selv og for andre. Og husk så, at ro og hvile ikke er noget, du automatisk kommer i, men at du skal gøre noget for at komme derhen. Mit navn er Bjarne Dam Larsen fra Change Your Life. Forandring starter her.